Vi starter vores rundtur her på Hofteatret med at bevæge os ned ad de kendte trappe. Der er drama, jalousi og en kærlighedshistorie med dødelig udgang. Vi har en meget spændende, kuriøs, men meget spændende og ægte kilde på det her på stedet. Vi har nemlig den musiker, en af de musikere, som spillede til Maskeballet, har skrevet på et nodeark, at dette var Struensees sidste dans. Alle ingredienser til en vaskeægte seerbasker findes, når Frans Howitz og Peter Christensen Teilmann ser nærmere på de spændende historier, tilknyttet et helt særligt sted. Der har vi for eksempel Holbergs stok fra 1884. Hofteatret, 250 år, her på DK4. Det er jo Caroline Mathildes teater.